Der er på nuværende tidspunkt et politisk momentum for dagsordner, som vi i foreningen har arbejdet for i mange år. Og det skal udnyttes. Men det kommer ikke af sig selv, og derfor skal vi bruge den markante styrke, vi har, når vi trækker i samme retning, centralt og lokalt. Vi skal med afsæt i vores viden fra praksis og forskning understøtte, at den aktuelle politiske situation bliver søgt udmøntet i lovgivningsmæssige ændringer og andet, der kan fremme en positiv udvikling af folkeskolen. Og jeg vil give en orientering om vores arbejde i den kontekst. Tre ting. Hele situationen omkring corona og folkeskolen, de nationale politiske strømninger og A20 og ny startsamarbejdet. Før jeg siger lidt om de tre ting enkeltvis, er det vigtigt lige at pointere, at det papir, I har fået ud med kongresmaterialet, naturligvis ikke er udtømmende for alle de skolepolitiske emner, vi arbejder med, men peger, som sagt, på nogle uddannelsespolitiske opmærksomhedspunkter. Covid-19 har om noget været toneangivende for skolens virke siden marts, på godt og ondt. Helt aktuelt blev vores kolleger i 38 kommuner i går udfordret på at omstille undervisningen til det virtuelle rum igen. Men perioden har også skabt nogle erfaringer, som vi skal bruge politisk. Den særlige situation op mod sommerferien, hvor skolerne genåbnede med nødundervisning, ændrede markant rammerne for at drive skole. Eleverne blev undervist på mindre hold, og lærerne fik generelt et større didaktisk råderum til at tilrettelægge undervisningen inden for sundhedsmyndighedernes krav. Og blandt skolepolitikere kom der en fornyet erkendelse af skolens betydning og en opblødning af fastlåste positioner af, hvordan skolen skal se ud. Perioden efterlod et generelt billede af lærere, der var helt afgørende for elevernes faglige og sociale trivsel. Og et billede af omstillingsparate lærere, der involverede såvel udeskole som det virtuelle i deres undervisning. Og som Gordon sagde i sin indledning, så skal vi naturligvis bruge det positive billede strategisk. Vi må dog ikke selv glemme bagsiden af nødundervisningen. Elevgrupper, der blev underholdt og ikke undervist, af uddannet personale, indskrænkning af fagene, hvor de praktisk-musiske elementer forsvandt, og ikke mindst væsentlige udfordringer for nogle af vores elever under hjemmeundervisningen. Vi kan tage mange gode erfaringer med os fra forårets skole eller coronaskolen, men det var på ingen måde et billede af vores idealskole. Vi lavede tre medlemsundersøgelser, som viste noget om, hvordan lærerne oplevede konsekvenserne af både nedlukningen og den efterfølgende genåbning. Og her fik vi altså nogle super brugbare indikatorer på, hvad de ændrede rammer kunne give af muligheder. Blandt andet sagde over 90% af lærerne, at de vurderer, at færre elever til en lærer har både en positiv betydning for elevernes trivsel og for det faglige udbytte af undervisningen. Og samtidig viste undersøgelsen, at langt de fleste skoler benyttede sig af kortere skoledage, og langt over halvdelen af lærerne vurderer, at kortere skoledag har, ja, positiv betydning for både trivselen og det faglige udbytte. Yderligere vurderede de fleste lærere, at mange grupper af elever trives bedre under de nye undervisningsforhold. Altså holddeling, kortere skoledage og mere udeundervisning. Og 2/3 svarer, at de oplevede færre konflikter. Også forskere fra Aarhus Universitet har afdækket coronaperioden med stort set det samme resultat, og til sommer forventes ministeriets undersøgelse, som Eva står for. Så resultaterne af undersøgelserne skal selvfølgelig bruges aktivt i vores videre arbejde. Samtidig med, at corona selvfølgelig har fyldt og stadig fylder, også politisk, har der her i efteråret været plads til meget andet politisk fokus. Blandt andet drøfter forligspartierne PT øget frihed til skolerne. Og helt konkret er der jo to af vores kredse, som skal i gang med meget spændende frihedsforsøg.
I forlængelse af de toner har KL meldt klart ud, at de gerne vil afskaffe kvalitetsrapporterne, de nationale måltal samt fællesmål, som vi kender dem i dag. Og KL vil gerne erstatte unødig styring med mere tillids- og dialogbaseret ramme for styring. Det vil vi rigtig gerne tale videre med dem om. Og over for den melding har ministeriet vist os gode intentioner og vilde dialogen med os. Men undervisningsministeren har også vist sig at være bundet af tidligere aftaler og har derfor mere end svært ved at ændre nogle gange det åbenlyse. Vi oplever dog også her muligheder, når det kommer til at finde løsninger på nogle af de ting, der ikke fungerer. Og helt aktuelt viser jo netop offentliggjorte resultater fra Teams i dag, Gordon han omtalte dem også, at de danske elevers matematikresultater er signifikant faldende i forhold til 2015. Og det går altså i den forkerte retning med at indfri et af reformens helt centrale mål om at løfte elevernes faglige resultater i blandt andet matematik. Og derudover ved vi også, at effekten af den understøttende undervisning udebliver. Kunne vi ikke enten konvertere den eller helt droppe den og bruge ressourcerne mere målrettet til at løfte kvaliteten? Der er til gengæld områder, hvor vi oplever, at der er åbninger på Christiansborg. Drøftelserne om et nyt evaluerings- og bedømmelsessystem går i gang i begyndelsen af det nye år. Der skal fokus på en nuanceret evalueringskultur med plads til mange forskellige evalueringsmetoder, hvor test er et redskab blandt mange, og alle evalueringstiltag skal have til formål at give viden, der understøtter arbejdet med elevernes udbytte af undervisningen. Det niveau, der har ansvaret for at iværksætte en evaluering, har også ansvaret for en prioriteret opfølgning og indsats. Der skal være gennemsigtighed og tydelighed om, hvad test måler, hvordan de måler, samt hvordan testresultaterne kan anvendes og formidles. Test fremmer en præstationsstruktur og kultur. Ved udarbejdelse af nye tester eller evalueringssystemer skal man tage højde for at modvirke de negative konsekvenser. Og også anbefalingerne fra rådgivningsgruppen vedrørende elevplaner, som vi jo har deltaget i, understøtter i høj grad en tænkning om evaluering, som vi understøtter. Det er vigtigt, at vi husker treklangen fra skolemødet, forskning, praksis, politik, når vi finder løsninger. Og forskningen leverer heldigvis ofte gode argumenter for det, vi vil. Og senest har forskning fra UCL konkluderet, at ja, der er en stærk sammenhæng mellem skolens fokus på mål- og resultatstyring og lærernes vurdering af undervisningens kvalitet. Altså desværre i negativ retning. Ikke overraskende. På en helt anden bane sker der netop nu også noget rigtig spændende, for arbejdet med ændringer af læreruddannelsen er skudt i gang. Her har ministeren nedsat en arbejdsgruppe, hvor Gordon har fået en vigtig plads. Her vil vi for eksempel arbejde for at styrke kvaliteten i praktikfaget. Blandt andet ved at pege på, at praktiklærere og læreruddannere i langt højere grad deler vidensbase og gensidigt kan bringe teori og praksis i spil, såvel på skolen som på læreruddannelsen. Praktikperioden skal indgå i en klar sammenhæng med resten af læreruddannelsen og forberedes, gennemføres og efterbehandles i samspil mellem læreruddannere og praktikskole. Og i den forbindelse er det altså helt vitalt med en målrettet indsats for at få uddannet vores praktiklærere. Til sidst lidt om A20 og ny start. Samarbejdsbordet i arbejdstidsaftalen giver TR og kredse en formel position i skoleudviklingen, så kommuner og skoleledere ikke kan gå udenom Danmarks Lærerforenings repræsentanter, når der skal prioriteres indsatser og projekter. Med den nye arbejdstidsaftale bliver det særlig vigtigt, at vores
pædagogiske og didaktiske viden og argumenter kommer i spil, så vi kan tage det rum, som den nye aftale giver os. Aftalen ligger direkte i forlængelse af ny startsamarbejde, som blev iværksat ved OK18. Centralt har vi arbejdet med KL om fire projekter. Her vil jeg særligt fremhæve det, som vi har kaldt dialog om god skoleudvikling. Rapporten ligger på foreningens hjemmeside, og der er udarbejdet en pakke, som indeholder en pixieudgave, en lille film og noget dialogmateriale. Og jeg vil opfordre jer til at se på det og overveje, om I ikke kan bruge det i jeres arbejde med kommunen. Og selvom ny start ikke længere er så ny, så er ånden i ny start ikke gået over. Der er skabt en ny fælles forståelse mellem parterne om vigtigheden af samarbejde på skolen. Og der er en anerkendelse af, at læreren og den didaktiske undervisnings afgørende rolle og en fælles forståelse af, at skoleudvikling det forudsætter samarbejde. Tak for ordet.